Hej igen alle sammen, og velkommen. Det er nu Let's Play Mamnisha. Og jeg er ved at skide bukserne lige nu, kan jeg mærke, mand. Det kan jeg da ikke håbe. Hvor er du? Fuck, de er kede, da de suger det til skyd, mand. Nå, det er lige meget. Det er ligegyldigt. Hvor den blev af, den der klamme zombie, jeg var sammen med. Den der kom imod mig lige før. Jeg tror jeg lige, jeg står og spotter lidt her. Jeg skal lige hurtigt ned med den der lortetimer der. Godt, den tæller stadigvæk. Det er godt. Bare lige være sikker jo. Fuck, man. Jeg har fandme lidt olie. Jeg skal have den der tænderboks. Giv mig den! Sådan der. Der er ikke engang noget... Man kan ikke tænde lys af det her fucking rum. Ha, dø. Jeg kan ikke tænde lys af det der, der stod den der klamme zombie-ting sidste gang. Nu skal jeg ind til nogle døde gris. Hvad? Ja, jeg vil have den lorte gris ned. Ligesom sår. Det var ikke døde, men ja. Nej, det er det. Det var det. For helvede, mand. Der må du tænde noget lys. Jeg skal have noget lys, for helvede, mand. Jeg kan ikke arbejde det her. Jeg ved ikke, hvad der så findes meget at arbejde med. Hvad fanden har jeg været her før, eller hvad? Ja, det har det jo backwards. Det er bare bagud der, hvor man siger. Ej, nu stopper du! Det kan jeg ikke tage, det der. Nå ja, jeg skal den her vej. Jeg skal op til den der klamme elevator! Jeg har en sten, og jeg er ikke bange for at bruge den. Ej, kom væk! Nej, Daniel, hjælp mig! Det kan jeg ikke rigtig. Subscribe for skrækken. Jeg er bange! Subscribe for skrækken. Det siger du ikke. Jeg vil skide bukserne. Hår! Dig, mand! Øj, det der, det er fandme klamt! Og det bliver bare ved med at ryste! Om kameramanden der, han er virkelig dårlig. Jeg har stadig hørt den der klamme en, der kommer hen mod døren. Altså, det er lige meget. For sådan ligegyldigt, jeg bare den fucking lort der. Og nu har jeg selvfølgelig lige fundet olie! Bare bag nogle tønder! Så døde du. Barrels! Hvad? Så døde du. Nej, jeg skal ikke døde. Jeg nåede væk jo. Åh, ja. Jeg bakker bare til døren med tønder. Er der nogen lille zombie derude for døren? Jeg vil nok lige nu, så jeg kunne kigge. Jeg kan høre den heroppe. Jeg kan bare ikke se den. Daniel. Ja. Jeg snakker sammen i spillet, han hedder Daniel. Han hedder Daniel, jo du ved. Jamen lige så på ventrile ud og siger Daniel, du siger Daniel. Åh, ja. Alle siger bare det. Nej, jeg vil ikke bruge olien. Fuck, simpelthen, de har givet op dem her. De stormer bare, så står de bare skyder i luften. Fuck, kæmpe nemt. Ja. Daniel er bange. Daniel? Skal du ikke være skat? Nej, undskyld. Jeg kan ikke gøre for det. Jeg kan simpelthen ikke gøre for det. Du troede på det. Gå væk! Gå væk, hvis du er der, din pisserøv! Din bavse.
Fuck, jeg havde den der zombie der. Daniel. Og så når man kigger så bagud for at se, om den løber hurtigere, så løber den bare endnu stærkere mod en. Og så kom der bare klaske, når man lige med sin klamme lange negle. Så var det en dom, hvor svært kan det være? Jamen, jeg kan jo ikke dræbe den! Hvad var det egentlig, du sagde? Det er tredje gang, jeg bliver teamkill i slutningen af en runde nu, fordi jeg er så lavt liv. Daniel? Mhm. Jeg dør lige om lidt nu. Jeg dør lige om lidt. Awesome. Jeg kunne høre zombier! Og jeg kan ikke huske, hvor jeg skal hen! Kan ikke bare dræbe den? Nej, det er det, man kan ikke dræbe dem for helvede! Man skal gemme sig for dem! Hvad? Jeg har aldrig spillet det før, mig. Hvad? Jeg har aldrig spillet det før, hvad? Bare hvis jeg havde en pistol, havde jeg sgu nok plukket dem. Det kan jeg godt love dig for, så havde jeg lige lavet headshot. Kan vi ikke bruge nogle af de her mærkelige materialer, jeg har? Det kan da ikke passe, mand. Hvad fanden? Og hvis I ved, hvad jeg skal nu, så må I rigtig godt skrive ned i kommentarerne. Hvis Simon han giver op. Nej, jeg giver skam ikke op endnu. Endnu. Jeg giver aldrig op. Okay, den... Det skal jeg så nok lige vente med at sige. Åh. Før var det vand, den sprøjt ud af munden, den der lille babyface der. Som der faktisk er et springvand. Og nu er det blod. Jeg kan godt høre knirkelyd, men jeg vender mig ikke om, okay, det gør jeg. Lige meget, jeg skal over til den lort elevator. It's not working, hvad fanden sker der? Lad være med det der. Fuck, hvor er det tjent, at skal så team attack. Så tror jeg lige det. Okay, vi må den her vej. It's locked. Det kan ramme mig, kan det? Det kan ramme mig lige til sted. Altså, når jeg går. Og ham, der er en spil, hedder hvad? Ja, også ham. Stønner hele tiden. Jeg kan ikke se zombien, men jeg... Jeg ved ikke engang, at det er en zombie. Det er sådan en klamt monster med lange negle. Jeg ved ikke engang, hvad fanden det er. Ej, sig, jeg ikke skal det op. Det kan... Og så kan jeg høre kvindelyd, eller hvad fanden det nu var. Kvindelyd. Ja, sådan nogle lyd der, hvor de sådan stønner og muligt pis. Hold nu kæft. For helvede, mand, det her spil, det driver mig til vanvid på et eller andet tidspunkt. Kom så. Det kan jeg godt glemme, det der, jeg... Ikke. Hvad er der her? Hvad så, mister? Min lille figurven her. Hvad er det? Hvad fanden laver du? Jamen, tag med, hvad laver du? Undskyld, hvis videoen den lige fuckede lidt der. Det var fordi, der var lige en, der skulle med i samtalen og så. Og jeg var lige ude på skrivebordet. Ja. Det var lidt røv. Kan vi ikke have noget ved? Hvad så, Master Senior? Du skal med overalt. Siger vi. Okay, du kan i hvert fald ikke rydde vinduet. Er der nogen der? Hvad? Hammer time. Headshot. Er der nogen herinde? Nej. Det var der ikke. Kigger vi lige lidt i de her skuffer og ser, om vi kan finde noget. Hvad? Jeg tror lige, vi lukker det igen. Der var jeg fik et chok. Ind og stille lige der. Luk så det lorte. Pis. Åh, jeg forgår det mere noget, det der. Ad. Skal jeg ikke tage fuglen op? Ej. Hvad fanden er det for noget, hvis? Let's see what you have to offer. What a mess. I should have sharpened the saw.
But I can sense it. It's definitely there. Det her hundehoved, det er godt nok fucked. Whee! Og en spade. Kan vi ikke bruge det til en skide? Kan vi se noget derudfra? What's up, Mr. Rabbit? Det vil jeg kalde dig for nu af. Det er tydt, mand. Farvel. Jamen, det var den let play for den her gang. Vi ses næste gang.